Og vil du komme med en anbefaling til andre, der overvejer at hoppe med på gruppeforløb? Ja, hop med. Det giver så meget positiv energi. Det har virkelig givet ufattelig meget. Det er det bedste kursus, jeg har været på, vil jeg sige. Jamen, jeg synes helt klart, at det gruppeforløbet har været godt. Og der er altid, uanset hvad man går ind i, vil der altid være nogle ting, hvor man tænker, det havde jeg måske ikke lige brug for, det har jeg styr på. Men der kommer altid nye perspektiver på ting. Så jeg synes, det er bare med at hoppe med på vognen og brug det, du kan. Der er altid et eller andet, man kan bruge. Gør det. Tør, at det nogle gange er svært, men med det svære, så er det også der, vi udvikler os mest. Altså for mit vedkommende var det jo sådan, og det kan der også, helt sikkert også være andre, der sidder og tænker, at det er da ikke mig. Det behøver jeg da ikke. Bring ud i det.